Det er fordi, så fordi man ud fra ejer skole, der sagde, det er vigtigt at sørge for, at der kommer andre ejerboliger i Danmark. Det er det, som der har manglet. Og så gik man et par år efter ud og lavede en reform, hvor man liberaliserede andelsboligerne. Sådan så, når man kan huske tilbage i tiden af andelsbolig, det var sådan noget, der kostede 100.000 eller 200.000 for at komme ind. Så lige pludselig så en andelsbolig noget, der kostede 1 million eller 2 millioner for at komme ind i. Og den der kombination af, at man fjernede troen på, at man kunne have en boligform, som var almennyttig, altså hvor alle havde mulighed for at komme ind i, hvor kommunerne har mulighed for at sige til nogle af dem, der har svært ved at finde et sted, hvor her kan I også bo, hvor folk kan bo der på et tidspunkt i deres liv, når de er unge, eller når de er familie, når de er gamle, alt efter hvordan man har det. Den del kombineret med, at nogle af de billige boliger, man havde, andelsboligerne, dem fjernede man reelt, og samtidig sagde man, at det, det handler om, det er, at vi alle sammen skal eje vores boliger. Jeg synes, det var på en eller anden måde en af de største forbrydelser, som lå i den regering, og det vi har set, kunne se resultater af, det er jo her 18 år efter, at Danmark er mere opdelt som land, end jeg tror, vi nogensinde har været, eller i hvert fald siden vi har været de sidste 50 år. I hovedstadsområdet, hvis man går ind på Nørreport station og tager S-toget nordpå, så vil man komme til nogle kommuner, hvor folk har fået fordoblet deres indtægt hen over de sidste par årtier. Tager man S-toget vestpå, så vil man komme til nogle byer og nogle kommuner, hvor folk de måske har fået et par procent mere at leve af de sidste par årtier. Hvis man tager Holbæk som eksempel, jamen hvis man tager skoledistriktet for, nu kalder jeg det Absalonsskolen, jeg ved godt, det hedder noget andet. Nej, det hedder det ikke. Nå, okay, sorry, ja. Skal jeg passe på, at jeg ikke kommer galt et sted her. Hvis man tager skoledistriktet for Absalonsskolen, så er det 45% af børnene, som kommer fra et hjem, hvor man har mindre end 14.000 at leve for i løbet af et år. Hvis man tager Tuse skole, altså også en offentlig skole, jeg ved godt, den hedder også noget andet, så er det 10-12% af børnene, der kommer fra hjem, hvor man ikke har særlig mange penge, altså under 14.000 om måneden at leve for. Hvis man tager nogle af de private skoler, så er det endnu mindre. Og det vidner jo om, at der er en opdeling, selv i Holbæk, hvor vi er jo sådan lidt korsbæk-agtige, og der er jernbanehotellet, og der er de der faste ting, ikke? Altså, der er det alligevel ved at ske de ting, og det tror jeg, det skyldes den boligpolitik, der er blevet ført, og det, at man ikke har været klar over, at man skal have blandede kvarterer, man skal sørge for også, at det er muligt at møde folk, der er anderledes end en selv. Hvis I går tilbage i tiden og ser på meget af den litteratur, som der har været, som sådan har været socialdemokratisk eller radikal litteratur, sådan historisk set, altså Jeppe Aakjær og Martin Andersen Nexø og nogle af de her klassiske forfattere, så har meget af det, de handlede om for dem, det var at sige til dem, der var ovenpå i samfundet, dem, der var rige, dem, som havde kollegerne, som havde midlerne, som havde lov til at bestemme i samfundet, sige til dem, I bliver nødt til at være tvunget til at forholde jer til de problemer, som folk har i arbejderklassen, i underklassen, i middelklassen. I kan ikke bare lukke af med jeres egen logik og sige, at den her landmandslogik, hvor man ikke vil sende børnene til tandlægen, men de går ned til smeden og får fjernet deres tænder. Den her logik, hvor man blandt de rigeste i vores samfund ikke anerkender de problemer, der kan være, hvis man kommer fra et andet udgangspunkt. Det har ligesom været målet. Altså alle de historier, der er fra dengang, handler om det der med, at man skal have folk, der har mange ting til at åbne øjnene og se de problemer, der er i vores samfund. Og det, der har været midlet til det, det har i høj grad været, at man skabte blandede boligområder i mange byer. At vi byggede helt tilbage i Holbæk i tidens morgen, byggede man almene boliger nede i Blegestræde med boligforening Centrum, og man byggede på Munkholmvej, hvor de store villaer lå. Man byggede rundt om i hele byen, fordi man ønskede sig, at når man havde et fodboldhold, eller en skoleklasse, eller en spejdertrup, eller et eller andet, så var det vigtigt, at dem, som kom fra en velstående familie, at de børn også kunne se, hvad det vil sige at være arbejdsløs, hvad det vil sige at have sociale problemer. Ligesom dem, som kom fra en familie, hvor forældrene måske var arbejdsløse, at de kunne se, hvad det var, og hvad det var for nogle traditioner, hvad det var for et liv, som var det normale, det at man selvfølgelig gik på arbejde og fik en god løn og en fornuftig indkomst ud af det. Altså den der forbindelse mellem folk, det kan kun lade sig gøre, hvis vi har en boligpolitik. Hvis vi tager til andre lande, også andre europæiske lande, så kan man se den der fuldstændige opdeling. Bare man tager til Sverige og tager tunnelbanen fra Stockholm centrum ud til nogle af de byer, som de byggede efter krigstiden, så har du 10.000 mennesker, der bor i et fuldstændig afsondret by, hvor der er nærmest en voldgrav rundt om. Det er der ikke helt sådan et fysisk forstand, men der er i hvert fald, der er et liv der, som ikke har noget at gøre med det andet. Hvis I tager til Frankrig eller Storbritannien, så har man det, man kalder indhegnede fællesskaber, hvor de rige bor i villakvarterer, hvor man har bygget hegn rundt om, fordi man er bange for,
at der kommer folk ind og stjæler, eller folk ind og maler graffiti, eller hvad man kunne forestille sig af grimme ting. Men den opdeling, det er den, tror jeg, som gør, at vores samfundsmodel ikke kan hænge sammen. Fordi det er vigtigt at forstå, at velfærdssamfundet som koncept, og som den sådan, nu bliver det sådan en holdramme, men jeg vil sige, hvis man snakker om nogensinde at have en virkeliggørelse af den, sådan, ja, når man sidder og herover lidt, men hvis man nogensinde kunne have en virkeliggørelse af den sådan socialistiske idé, så er det jo det, der er tættest på det, som man har i Skandinavien. Altså et samfund, hvor man betaler utrolig meget i skat, men hvor man også får endnu mere igen i det fællesskab, man er en del af. Den model har skabt de mest, nogle af de mest velstående, nogle af de mest lige samfund, de mest tillidsfulde, de mindst korrupte og nogle af de lykkeligste samfund i verden. Så der er en eller anden grund til i hvert fald at tro på, at vi har fundet frem til hinanden, der kan bruges her. Og hvis det er konklusionen, så bliver man også nødt til at sige, at velfærden er jo ikke det, man får nede på kommunen kun. Altså, det er også vigtigt, at man kan snakke med en socialrådgiver. Det er også vigtigt, at der er en vuggestue. Det er også vigtigt ting. Men velfærden er jo lige så meget det, der er mellem mennesker. Der, hvor de bor, og de mennesker, man omgås med til dagligt. Det er jo lige så meget det, der gør, at man reelt kan sørge for, at alle børn, der vokser op i det her samfund, får lige muligheder. Og at alle voksne, som går på arbejde, som har, altså, som gør det bedste, de kan, at de også får en ordentlig bid af kagen.